Velkommen til Regårds. Nu vil jeg præsentere den her carry bag, eller indkøbskurv på dansk. Den fås i mange forskellige farver. Her er en rød. Se her, de forskellige farver, den kan fås i. Får den i sådan en dejlig Weizentel pose. Den er utrolig let at samle. Der er lige 4 stivere med her. Læg mærke til håndtaget her. Dejligt blødt og skånsomt. Så er den lavet i kraftig polyester. Indvendig er der sådan en lomme her, med en pengepunkt eller en mønt til en indkøbsvogn eller et eller andet heri. Bunden. Kraftig bund. 25 kilo. 25 kilo kan den laste. Samler jeg den lige. Rigtig let at samle. Her indvendigt, der skal du lige lægge mærke til, at der er en lille hak, den skal ned i her. Sådan. Viser den her. Ryger ind i lommen, der er her. Ned. Så lige ind i hakket der. Og så er du klar til den helt store indkøbstur. En ekstra fin detalje er den lomme, vi har her. Der kan du have pengepunkt, eller du kan vælge at have et overdækken. Der er godt vejr i dag, men hvad så når det er regn og slud? Jamen så har du dit overdækken, du kan købe til. Det fås i rød og i mokka og i sort. Jeg har valgt at vise sort her i dag. Min datter, hun synes, det er helt genialt at sætte sort og rød sammen, så det gør jeg lige i dag. Meget let at montere her. Sådan. Her. Og i og for sig, så kan du lade det sidde på, hvis du vil. Sådan. Så går vi ind og handler her. Så er vi klar til at bære de stærke tilbud hjem i en stærk indkøbskurv.